Hej Lars. Hej Lars. Vi har haft et forløb om velfærdssamfundet, og så blandt andet der har vi haft om velfærdstrekanten, som var om, hvordan de forskellige instanser, staten, markedet og samfundet sørger for vores velfærd. Og det fører os så videre til de 3 velfærdsmodeller, hvor henholdsvis staten, markedet og civilsamfundet har mest indflydelse. Den, hvor staten har mest eller kun indflydelse, ses blandt andet i Danmark, og det kaldes den universelle velfærdsmodel. Den, hvor markedet har mest eller kun indflydelse, det ses blandt andet i USA, og det kalder man den residuale velfærdsmodel. Den, hvor civilsamfundet og arbejdsgiverne har mest indflydelse, ses blandt andet i Sydeuropa, og det kaldes den selektive velfærdsmodel. Vi har også hørt om Jürgen Habermas. Han havde en teori om livsverdenen og systemverdenen. Og livsverdenen, det er noget om sociale relationer og kulturel viden, hvor systemverdenen, det er noget med penge og magtmidler. Vi har også hørt om de udfordringer, velfærdsstaten har. Dem har vi set på ved at se på omkostningsklemmen, forventningsklemmen og popularitetsklemmen. Velfærdsstaten blev klemt fra 3 sider, at den bruger for mange penge, at befolkningen forventer mere, og at det stadig bliver mere og mere populært. Vi har fokuseret på sundhedssektoren. Vi har set Michael Moores dokumentar Sicko undersøgt forskellene fra USA's velfærdsmodel til Danmarks velfærdsmodel. Derefter diskuterede vi, hvilken velfærdsmodel, der var bedst på baggrund af sundhedssektoren, og kom frem til, at man i Danmark bruger færre penge end USA på sundhed, og vi faktisk har et bedre system med undtagelse af kræftbehandling. Farvel, Lars.